Goddag. Goddag. Velkommen til. Vi er på Rosborg Gymnasium, og de har lige vundet prisen som Årets Kvalitetsskole 2012. Men hvad er det, der gør skolen så god? Lad os undersøge. Rosborg er blevet kåret som Årets Kvalitetsskole 2012. Vi har sat os for at finde ud af, hvorfor Rosborg er en så god skole. Jeg står her sammen med Anna fra 3.G. Hvorfor er det sådan en fantastisk skole? Jamen, altså, der er et rigtig godt miljø her, og man føler sig hjemme her, og der er nogle dejlige mennesker her. Og så er det også bare den her skole, der holder de fedeste Bakhusfester. Bakhus, siger du? Bakhus, det viser elevarrangementet her på skolen rigtig godt, i og med, at over halvdelen af skolens elever møder op til festerne hver gang. Vi har elever, der hjælper med at rydde op til festerne, og det viser, at de gerne vil være med til at holde skolen ren og pæn. Så har vi elever. Eleverne møder hinanden på andre måder, når de er til festerne. De møder hinanden på kryds og tværs af klasserne og overgangene. Og at det får med til at skolen, som med til at føle, at skolen er en stor familie. Det er ikke kun Bakhus, der står for alle de sociale arrangementer her på skolen. Sådan noget som elevrådet for eksempel er også rigtig godt til at engagere eleverne. Altså det der ved Rosborg, det er jo, at vi har den her fantastiske aura af positivitet og socialt samvær. Og i elevrådet, der er vi jo med til at skabe det her ved at lave en masse arrangementer, som gør, at vi kan få eleverne samlet. Elevrådet er jo også os, der har været med til at bidrage til det her Benchwarmers, altså kvalitetsprisen, som der vi får. Hvilket gør, at vi på Rosborg får tildelt en pris for vores godt og sociale samvær her på skolen. Og det gør også, at eleverne får tildelt nogle penge. Og vi prøver selvfølgelig så meget, vi nu engang kan, med at sørge for at få elever udefra ind på Rosborg og sørge for, at folk de har det godt, især i introperioden, hvor det er, at man skal lære hinanden at kende. Og jeg ved også, at yderne, de er rigtig gode til at lave arrangementer og sørge for, at man også uden for skoletiden kan være med til at mødes og samles og lave noget godt socialt samvær. Ja, yderne har helt klart samlet en masse Rosborg på tværs af overgangene til alle mulige slags arrangementer. Men musikkens venner. Vi sørger for at holde fredagscaféer efter 3. og 4. modul om fredagen, så folk de kan komme og hygge sig lidt og få en øl, et stykke pizza efter en stressende uge. Men vi vil ikke kunne gøre det her uden pedellerne. Vi har en rigtig rolle, skarp rolle i det her game her. Hvis vi var der, så ved jeg, hvordan skolen den ser ud, udvendig og indvendig. Som man kan se, er Rosborg en helhed. Det sociale miljø bliver dannet, bliver skabt af eleverne og organisationerne sammen. Hver enkelt organisation og hver enkelt udvalg gør ikke skolen til det, den er. Det er dem alle sammen sammen. Det er alle eleverne sammen og alle lærerne sammen. Det er fandme rart sæde, egentlig. Ja, men det eneste mål at gøre skolen til den bedste. Den bedste. At være skole. Eller ikke at være skole. Det er spørgsmålet. Og de er fandme. Vi er både skole og det resten af at være. Men mest skole. Ja. Men også det resten af at være. Vi har det sgu godt. Skal vi gå i bad? Skal vi gå i bad? Kan vi gå i bad? Ja, altså.